Goddag, velkommen gutter til den store finale. Første halvleg goddag, i dag. Velkommen. Den store finale afsluttes i morgen, og der bliver kæmpet om helt op til 120.000 dollars til den person med allerflest point efter 12 custom games med de samme 100 spillere i hver lobby. Det bliver eddermame spændende sokker. Og i dag gutter, vi har 6 danskere vi skal følge. De er alle sammen varme. Kommer ud fra et godt udgangspunkt i de seneste turneringer. En god rotation over på den rigtige side af zonen højre. Der er ikke sådan sindssygt mange, der bevæger sig herover. Holder så tæt på bjerget her, for ikke at blive skudt fra venstre side af. Man kan altså bygge. Lidt spare. Bare lidt bygge her. Kommer ind super tæt på ham her. Der er så mange spillere med der. En lille smule lag her. Jeg er stadig på 145 HP her. Han kommer godt ind. Han er ved at være inde i zonen her. Jeg tror han ser det nu. Han vokser op. Måske han skal kigge tilbage nu og lede efter sit impact frag. Han ser om der. En halvleder for et fint tag her på Mexi. Det kunne sagtens godt sig. Det er super godt spillet det her. Og det er altså Dixie Classic. Super vigtigt. Tør jeg sige det. Der er og så er det floppet op på mat. Tre floppers. Ja, masser af ammo. Masser, okay. Nu har han altså super masser godt af mat og floppers. En Dixie Classic. Ikke mange EU lige PC, der er bedre end ham til at spille. Nej, ikke ret mange mats tilbage. Han har ikke brug til en boks mere. Der hvor det virkelig begynder at gælde. Han har 0 mats nu. Nu skal han ud og lede. Der er ikke nogen tæt på ham. Sokka, der han er... Oh, der er han ser CR. Han ser CR. Hvor er det fremragende lavet op. Det er grappleren. Han har stadig 3 floppers. Han har floppers. Han skal bare chille. Hvor er grappleren. En flopper måske her. Niasen dør ude i zonen, der hvis han lige har ramt ham. Ej, et start. Dixie er i gang med at give sig selv her. Nu er også lidt tilbage, og han vil altså gerne have skaren. Han vil gerne have skaren, og det er forståeligt nok. Altså han har grappleren, han har 80 mats. Uha, og han kan komme langt ind i zonen her med grappleren. Uha, pas på, han ikke bliver fokuseret nu. Han er ude af matchen, og så falder han altså, men en fremragende game. Det siger så Dixie, jeg var rimelig tæt på en, der er 100 HP her. Dixie, han har en tendens i hans spillestil til at være meget aggressiv i de her edge-zoner i forhold til boxfight. Så må vi godt kunne se ham fight lige om lidt mod en. Diago her. Det er meget tæt på ham her. Og så er det ind i boksen. Det er perfekt spillet, perfekt spillet. Det er altså Dixie-klassikken. Nu kan holde nogen, der er noget. Der er altså to flikker, en af dem, der er ude i zonen. Og det Thomas, er flik. Hvilket headshot af Thomas, men det er på flik. Men hvilket headshot af Thomas der med guld AK'en. Hold da op, et godt aim. Men det kan prøve på hammer ind her. Milan, som også en af dem, der ligger helt øverst. Her kan han komme bag ham og heavy snipe ham. Han rammer ham! Og så får han også killet! Han får killet! Hvor er det fremragende af Thomas det der! Og han får mats med! Og nu har han altså ekstra mats, han fik ikke alle matsene ned, men han fik nogen af dem. Aqua får et kill. Savage, han rammer ham! Og så er der endnu et kill! Rigtig godt spillet her! Og han smider den igen instant, den er brugt! Han har brugt den til hvad den skulle! Og nu er han ude af mats, nu skal han finde et refill mere. Op i boksen, op i boksen, op i boksen. Og så er det så aim battle. 1 HP. Og han får ikke killet, men jeg tror måske han får nogle af matchene. Han fik lidt af matchene. Jeg ved ikke om han opdagede det. Og så kan han altså poppe en flopper. Poppe en flopper Thomas. Han når lige at poppe flopperen. Han er stadigvæk i live. På vej ind i top 5. Han får top 5 her. Og så ser det ud til at de fleste af danskerne er kommet ind her. Ellers han fortsætter altså sin aggressivitet her i 50-50 zonen. Godt at se. Ja, og det er det er godt lavet, der kan. En Anders Classic. Ej, hvor var det godt lavet det der. Hold op, et godt play. Jeg tror mange så kan nok kan løbe på venstre side nedenunder bjerget. Men der kommer også til at være nogen, der bliver fanget. Jeg hører Clay med pop. Jeg hører Clay med pop flopperen. Han er så fucking holy shit. Hvor er det fræk lavet af Anders. Han opdager lige samtidig så dør Markus desværre. Men Anders har altså 5 kills lige pt. Og han er altså på vej til at lave et rigtig, rigtig stort game. Gode ting med Anders her. Flick falder der, Flick med en okay game ser det ud til så. Her der er... Flick, eller Anders er der rigtig godt her. Han er misser sig vældig, og så er der altså endnu flere match til Anders. Han er på 6 kills lige nu. 6 kills, top 10. Det er nu placement pointen også kommer ind, men hold da op, han er, en stor game, Anders. Han er iskort. Stadig masser af match. Han tager ned på lowgrounden her, har masser af match her. Top 4, EMX, der er der 1 og 2. Han kan kigge hen her. Få den mulige kill. Janis får. Men Janis er low. Han har så stadig masser af match, og han har fuld styr på lowgrounden. Han skal have det kill her, og det får han. Ud af hente matchen. Kille på Janis her. 1v1 nu. Jumpgun, den vil han ikke tage med. Og nu har han altså max 12 rockets. Han kan få reload den her. Han har altså han har masser af match stadig. Jeg
ved ikke, hvem det er, han er imod, men jeg er ret sikker på, at han har flest match. EMX'er. EMX'er på high ground. En rigtig dygtig fransk spiller. Nu skal Anders bare spille med hans normale rolighed. Hvad er gode ting her? Lykkes ikke. Det er den flot. Åh, endnu en gang med APG! En rigtig god APG! Et HP på ham! Der er simpelthen niveauforskel i forhold til alle andre med APG. Hold nu op! Han skal tilpas på nu, fordi det er ikke sjovt at være rundt om Mage med drumgunnen. Og det ved han også godt. Han ved godt det, jeg tror godt han ved det er Mage. Altså der er ingen. Men nu har han det, masser, men han har masser af det. Det er rigtig godt lavet. Flick han outplayer altså fuldstændig Mage. Han har masser af det på ham. Masser af det. Sådan! Ja, og nu har han selv drumgunnen. Han misser dit enkelt skud, men hold da op. Flick han er altså. Det var... begynder lige stille og ligne et tidspunkt, at Flick skal ud og se, om han kan lede efter nogle nye mats. Vi lige der. Uha. Gratis kill. Så er det bare ramme, og han får den. Nice. Jeg tror Flick fik den. Ja, Flick fik den. Ikke nogen match dog. Men et godt kill. Jeg tror det er godt der. Han kan måske følge efter ham der og lave et play på den måde. Så er vi en flopper. Og så er der kill. Forhåbentlig. Og han misser ikke. Sådan. Flick. Og så er der lidt match her. Har stadig din flopper. Har stadig din flopper. En flopper som du nævner. Han har 100 match og kommer han ind bag en her. Han ikke. Og får væggen. Skal han ikke miss. Og det gør han heller ikke. For det er fremragende Flick lige nu. 6 kills. Flick popper op lige nu. Drumgunnen. Han har to shotguns på smidt den ene, det gør han. 7 match, eller 7 byg, sorry. Det er fuldvis, ham har man ikke lyst til i hovedet på. Men det er godt lavet men. Af der. Og det er fremragende af Flick. Det er fremragende af Flick, det her. Hold da op, det er fremragende. 7 endnu. Flick, altså det er hans game, det her. Skal lige på high ground over ham. Godt skud der, 83. Hvad gør det igen, nu skal han passe på. Han får ikke killet, det er Janis på high ground. Men masser af match til Flick, nu har han altså ca. 500. Jeg ved ikke, mange Janis har på high grounden, men... kan han få presset ham ned nu? Top 4 situation. Får lavet drumgunner. Det kan godt vise sig at være rigtig vigtigt i forhold til at vinde den sidste fight her. To under ham, en over ham. Har match. Han er ved at være ude nu. Godt skud der. Rammer ham dog ikke så hårdt. God idé dog. Jeg ved ikke hvor mange match Janis har. Men det er sikkert ikke mange. Og det var ikke mange. Jeg tror ikke han havde flere. Og jeg tror det er et refill til Flick. Thomas skal altså helt modsat. Heldigvis så har han en launchpad fra Walden. Vi ser altså ikke dejligt med næsten ingen HP tilbage. Men ikke Thomas skal prøve at kigge efter noget her. Det tror jeg også Wave Sejler han hører. Altså det er jo en controller spiller. Det er godt skud af Thomas. Super. Og så har han altså lige pludselig mega mange mats. Han havde mange i forvejen, men nu fik han lige lidt. Thomas der kom rigtig godt ind her. Janis og Akva er stadigvæk lige nu. Sokka. Og det er altså 1'eren og 2'eren. Vi hører grappleren. Taseren får Aqua, så Aqua er ude. Men det ser ikke ud til grappleren. Thomas sådan ikke, Thomas. Super fin kill her. Har stadig 300 mats. Andy lægger stadigvæk i live også. Kig ud på Andy, får en kill her. Og så får vi endnu et kill af Thomas. Thomas han popper simpelthen fuldstændig op lige nu. På samme tid der falder Janis. Thomas har 3 kills og er stadig på high ground med okay mats. Der er 3 spillere under ham. Alle sammen med fuld HP sådan cirka. Men det kan hurtigt ændre sig ned på lukker. Nu skal Thomas med på det ikke alene. Det gemmer sig ud i zonen. Det er altså noget af en præstation, Thomas er i gang med i det game her. Kan han fortsætte den her vanvittige... Jeg vil man lægge pres på den der lige under ham. Han falder dog ned her, men han har stadig masser af mats. Kommer fint op igen. Han hører, at der er en, der går fuldstændig. Han får det en kill. Han har bare 2 kilder, Kami mod Thomas Mutsuka. Han har sin heavy sniper. Han ved jo, at Kami får masser af mats nu. Kami har matchfordelen, det der er ingen tvivl om. Så Thomas skal se, om han kan finde en duel, hvor han kan outtrade. Eller måske spamme matchen. Også en mulighed. Pas på, at han ikke bliver fanget nu. Godt lavet, god. Nej, det var ikke hans egen væg, det var Kamis væg. Og nu er Thomas altså ved at være ude af match, men Kami dropper. Uha, et lille bluff af Thomas måske, der kun har 3 byg tilbage. Kami. Jeg ved ikke, hvad Kami han har tilbage. Kami også begynder at blive lidt tør på match, det tror jeg ikke han er. Han er først skiftet over til break nu. Jumpgun, jeg hørte. Det er Thomas sidste byg det der, så nu skal Thomas altså forsøge. Det er altså... god movement af Tommy. Ej, hvor er det intens det her. Det er en rigtig, rigtig lang 1v1. Det er sjældent, jeg er så lang. Thomas tænker over sine muligheder lige nu. Jeg tror, han gør det fuldstændig rigtigt her. Han hører heavy sniperen. Kom nu, Tommy. Cover på Kami her. Er der ligger der match nede i den her boks? Er han heldig? Det gør der ikke. Men ligger der SMG? Han er for. Det virker til, at Kami har nok løbet for match her. Om det bliver en bloomfight. Ja, og det er drumgunnen. Kom så Thomas! Kom så Thomas! Kom nu Thomas! Ja! Han tager den! Jeg troede han lige mistede, de to skud der! Men han får den til sidst! Vi ser altså Thomas på 119 point nu!
han har altså fået Heartfind Low, imens vi lige var over og det er lyder til, at DJ vil gerne ind og fange ham, og det ser ud til, at Heartfind har noget ekstra loot. Vi kan have fanget der. Han har ikke tænkt sig at stoppe her, jeg kan godt lide Dixie, han ved. Åh, det er et godt skud, Dixie. Super vigtigt for Dixie her. Han bliver svimt med at løbe ind, sukker. Åh, det er et godt skud, og så får han en til. Jeg tror, man spiller fantastisk fint. Jeg synes, at Andy Lex rigtig low der, det var svært at få den her store. Han skal hele vejen herover, ikke? Kirachi her med 100 HP. Men ikke et andet, som spotter noget her. Han har altså 6 floppers, og han har masser af tid. Han har masser af tid. Han ser Way Frey her. Åh, det er et godt skud! Åh, det er et godt skud. Åh, det var hårdt skud! Og vi ved, Frey har masser af floppers. Åh, der ligger flere floppers der. Og Slurfist. Så den mand her, han er... Jeg har altså med 0 masken, han skal ud og finde noget her. Han har taget sin guld RPG. Men han får så en masse placements her. Top 20 er næste. Så nu løber han rundt med 0 mats her. Han skal ud og finde noget. Åh, der er en ude i hovedet. Han fik 2! Han fik 2! Han fik 2! Og dræber 2! Ej, hvor er det sindssygt spillet! Han ramte sig selv, men fik 100 HP tilbage på grund af Siphon. Ikke nu flere mats, ikke flere mats. Og så dør han til Flick. Var det ikke Flick? Jo, det var Flick, der dræbte ham. Men hold kæft, det der fik her. Det var ellers godt lavet, det der. Åh, han fik ham! Han fik ham! Han fik killet først! Nogle RPG plays, vi har set her! På det sidste! Så der er muligheder for Kaiser her. Han er hernede. Bærs på vej ind i zonen, er meget alene, så der kommer ikke til at være meget action omkring ham. Her den næste stykke tid. Igennem væggen! Ja tak! Så var der et... Og det er simpelthen et kill fra Kaiser! Let's go, et kill lige igennem vinduet her, den er skæn. På Aqua hernede, det er Aqua, han vil meget gerne have den high ground. Flick også live, jeg tror også stadigvæk vi har Dixie også live. På 100 point har han lige cracket nu. Hvis Thomas skal få et heavy snipe af på Trolix her. Han har god vinkel, han har rigtig god vinkel. Rigtig god beam her. Så folk kommer til at være low, når de kommer til at flyve forbi ham her. Han skal huske at fokusere på sin high ground her. Ser Arthur desværre, han har rigtig meget HP. Hvor er det den beam på? Enkelt tag, kom så Thomas. Jeg vil ikke skyde videre, hvor han har stadig 400 mats der. Han er helt fint, og får et godt beam på Milan igen. Men sukker, og Flick er stadigvæk i live. Og det er anden pladsen Aqua, han dræber. Og no one, altså problemer her. Sådan, Thomas. På matchen er med, han har altså 1000 mats nu. Vi ser lige edit, men falder her. Vælger at tage ned her, det er helt fint. Han har ikke mange mats tilbage nu. Han er quiz, jeg har mange mats over ham. Så sukker. Ja, så fint, han er kill. Og mats, grenade her. Top 3. Har det fint på HP lige. Han er rigelig med mads til at holde den her. Ja, det har han, og der er også mange gamle byg her. Kommer han, vil han gå op her, det tror jeg måske godt kunne være lidt risky, men han går da også ned med det samme igen. Han skal altså bare vente på, modstanderen falder ned på ham her. Opbygger en fin dag. Crazy venter på Hold op, han ud i zonen der. Det er rigtig player, Thomas her. Kom så, et one shot, så får Thomas ham. Og Thomas har max HP, ikke flere mads, ikke flere mads. Og Crazy har altså ikke ret meget HP. Crazy har næsten ingen hvid HP lige nu. Misser. Han rammer 100, men hvilket game er Thomas dog? Hvilket game er Thomas game alligevel? Thomas han hører den fight her, men ikke han vælger at prøve at køre over på den. Han går til at spotte her. Sokker. Kom nu Thomas, kom nu! Han rammer hvid! Han 60 hvid! Men ikke bare han prøver at kille her! Det er sådan Thomas! Og det er næsten grotten sikret for ham. Cool and over. Det får ham altså også op på en 5. plads lige over Andilex nu. Der er en big shield, før han løber. Meget forståeligt. Ja, han har også det er dumt, at der er chancer nu. Det er ikke. Men ikke kan få et snipe på Skolli her. Det kunne han godt. Han får et snipe på Skolli! Han har shot snipe på Skolli! Hold kæft, hvor er det vanvittigt! Og det er altså de 4 point, han manglede for at snige sig op på en 4. plads. Nu er det en baby her. Han er super low her ved siden af ham. Godt, han laver en. Wolfis får desværre en til. Janis! Han får ham desværre ikke. Thomas er altså ved at være low på Mads her. Ude Mads nu. Op i boksen her. Kom nu. Ja, så er han Thomas! Dixie får os at kæmpe samtidig. Og det er Janis, der er inde bagved. Og Janis er så super low. Kommer sig ned på... Men Wulfis får desværre endnu en kill. Lidt match nu. CR. Wulfis dør der. Thomas, han skal bare... Dræb Kami her. Han får ham ikke, men han dør der. Til... Janis også død. Taserne er stadigvæk i live. Ikke nogen danskere. Flick er stadigvæk i live. Flick er stadigvæk i live. Flick på high ground. Flick på high ground. Med grappler. Flick med high ground og grappler. Og han har masser af match. Det er jo kæmpe game for Flick, det her. Kom så, Flick! Også et godt game for Thomas, men Flick kan gøre sig godt helt stor! Han kan altså komme op og få en 5. plads her, eller en 4. plads. Flick, han spotter ham ud i zonen her, det kan godt blive farligt for Flick. 4 CDR dræber 2 taser, den ene af dem. Det kan godt vise sig at være rigtig godt for Thomas. Det er godt for Thomas, der tror, at taserne er ude.
rigtig fin beam her. Flick, han er så på 170 point nu. De topspillere her henne. Altså, og vi ser stadig Flick. Vi ser Mongrel, han er ude. Godt det der. Flick skyder på Mongrel. Fuldstændig afpillet Mongrel. Altså, kan jeg få en masse kills her? Henne. Får fin beam af. Trækker rigtig meget damage på den. Vi ser 4 der nede på 50 HP. Prøv ikke, han har mere healing. Uha, helt ved en nu. Får lidt match, får lidt match. Ja. Hen mod Flick. Kom nu Flick, slut med en dansk sejr, kom så. Danser han. Uha, jeg kan godt skyde hen der. Ja, let's go! Thomas på en 4. plads, Flick på en 6. Du går en 6. plads. Hold kæft, det er clutch Flick. Fucking sindssygt, bro. Ej, hvor er det hjernet. Ej, nej, nej. Og Thomas på en 4. Flick på en 6. Nej, nej, nej. Ja. Ikke meget mere end det, vi kan forvente. Det er nok noget af det bedste, der kunne ske i de sidste game med en dansk sejr. Flick hopper fuldstændig op.